Hej alle sammen. Velkommen til dagens vlog. Lige nu er jeg så ude i køkkenet, som sagt, eller som I kan se. Og det er torsdag i dag. Jeg skal til præst over på skolen, fordi jeg skal jo snart konfirmeres. Det skal jeg vist 2 måneder eller sådan noget. I don't know. Det er i hvert fald den 6. maj 2017, som jeg er jo i nu. Så det er fedt nok. Min lillebror, han har fødselsdag i dag. Han bliver 11 år, så tillykke Rune. Og jeg sad lige og tjekkede min Instagram her. Vi er oppe på 536 følgere lige nu, så det går fandme ud af. Og så prøvede jeg også det der musical det der, men jeg kunne slet ikke, det kunne jeg ikke finde ud af. Ja, så jeg har en account derinde. I vil ikke gå ind og følge mig, men videoer, altså hvor du står sådan her og laver et eller andet, hvor du står og mimer, det kan jeg sgu bare ikke finde ud af. Så det er i hvert fald mit talent, det kan jeg ikke finde ud af. Men ja, lad os nu bare se, at jeg fokuserer lidt mere på vloggen. Så fanden skal også sige, tusind tak fordi I klikkede ind, og smidt like, og så må I bare have en fremhavn dag. Farvel. Okay folkens, så må jeg simpelthen op af vores tænder. Jeg tænkte ikke, at jeg gad filme deroppe, fordi der er ikke så meget at se. Så, og det vil selvfølgelig også blive lidt kedeligt, for nogle af jer, der skrev sådan tilbage der i november måned, tror jeg, det var. November, december, tror jeg, at det var lidt kedeligt at se af vores tænder, så jeg tænkte, så er der spot skat af. Men ja, nu er jeg simpelthen bare på til taxa, den kommer klokken er 7.30, så den er snart 6:30. Og det er fedt, så det er fedt nok. Min taxa her, den kommer lige om lidt. Så jeg er bare stop med filmen her, og så ses vi bare op på skolen, folkens. Hej. Okay, folkens, her er simpelthen mit godhedsbevis til det her Danmarks indsamling. Gode gerninger. Så det er fedt nok, folkens. Okay, folkens, jeg tænker simpelthen, at vi skal op af vores tænder, og så lige se på det. Klokken, den er, den går til 7, så det bliver hentet sådan lige om lidt. Så det skal i hvert fald nok passe. Så, men folkens, vi ses op på badet også. Folkens, nu sidder mig og vedkendt dansk og laver lidt. Hvad laver vi? Jeg sidder her prækvarter. Det er sgu ligesom med dørene. Ja, det kunne så være. Hvad sidder du og laver? Jeg sidder bare og hører. Han daily vlog også. Jeg hører det her musik her. Ja, det er skold. Inde på min kanal. Okay, folkens, så er simpelthen kommet hjem fra skole, og det er en awesome dag i dag, som det er hver dag, så det er fedt nok på den mandag. Men ja, min lillebror er fødselsdag, så jeg tænkte simpelthen lige at sætte en timelapse i gang, for at se, hvad de laver og sådan noget. Og så er det ved at blive bare muffins, og der er flag, og alt muligt, og min lillebror bliver 11 år, så tillykke igen. Og han i fødselsdagsgave har fået GTA 5 til PlayStation, og så har han fået nogle headsets med mikrofon, så det er nice nok. Men folkens, timelapsen den kommer lige her. Okay, folkens. I kan se, det er simpelthen noget tid siden, at jeg har filmet. Det var mørkt, så det skal nok gå. Det er over selfie-stangen nu, og min iPhone, så yes. Det er det originale, som jeg plejer at gøre. Og jeg sidder og snakker lidt med udkendte danskere. Så jeg skal lige have strømpe på her. Så det er i hvert fald, undskyld. Så det er i hvert fald fedt nok. Og vi skal snart aftensmad, så jeg skal simpelthen gå og så filme nogle clips. Og alt muligt, så yes. Det bliver fedt, folkens, så vi ses i næste klip, folkens.
Kom om. Okay, folkens, det skal simpelthen lige siges, at jeg simpelthen tænkte mig at lave en lidt større vlog i dag. Sådan en 8 eller 9 minutters vlog, så det er lidt længere end alle de andre. Men det er bare lige lidt gave, fordi jeg er så godt humør. Så, jus. Så det her er simpelthen en meget, meget, meget længere vlog, end det plejer at være. Jeg skal holde øje med i weekenden, eller i morgen, der vil jeg lave en kæmpe vlog. Der var sådan 15 minutter eller sådan noget. Og jeg filmer hele min dag, hele fredag, hele lørdag, så måske også søndag. Men det ser vi lige til den side der, folkens. Men vi ses indtil videre i næste klip. Så folkens, nu fik man sådan lige noget deodorant på, så nu tænker jeg bare, at vi går nedenunder, og så ser vi, hvordan der er noget at filme. Så, yes. Det her, der min lillebror sådan fået i fødselsdagsgave, GTA 5, det er meget nice, PG-18, fuck det. Så det er fedt nok, og det er så PlayStation 4, så yes, så lykke til ham. Det har simpelthen været stor bag i dag herhjemme, i det gamle Marie, det var, der blev bare muffins, så yes, jeg har smagt en, og de er mega gode, så. Det er fedt nok, det er super brandlaber. Så ja. Som sagt, så er det jo min lillebrors fødselsdag i dag, og han har simpelthen bestilt det her Dolmino. Og det smager også mega godt, så tommel op. Okay folkens, så skal man bare lige at holde en lille pause med at filme, og så filme igen. Dertil, når vi skal have aftensmad, så det bliver lækkert. Så vi ses dertil. Okay folkens, så er simpelthen nede og spise. Det var dejligt, så nu står jeg bare på ren afslapning, indtil jeg slår vloggen af. Så det er bare lige det, jeg har at sige. Snakker med vedkendt brudt herovre. Lidt der. Så, ja. Okay, folkens, bare sige tusind tak, fordi I kiggede med på den delvlog her. Så like for det video, inden jeg subscribe. Og skal dislike videoen, så husk at skrive i kommentaren, og få det sikkert, så kan jeg bedre i næste video. Tag en kigger i beskrivelsen dernede, der er links. I kan se vloggen fra i går, der kommer selvfølgelig også en op i morgen, som lovede, så yes, det gør jeg. Og i morgen, det er der, hvor jeg laver en kæmpe vlog, hvor jeg filmer 15 minutter eller noget i den stil der, og klipper sådan 3 dage sammen eller sådan noget. Og alt muligt, men folkens, jeg spørger også, at tusind tak, at I kigger med her. Info mig ned i beskrivelsen, nej, ikke info. Se vloggen fra i går, og kunne lige videoen, så smid ind et like, som jeg har sagt, undskyld at sige det så mange gange. Men jeg skal gå ned i beskrivelsen for meget med info, og så ses vi også bare i morgen. Så folkens, ha' det godt. Moin.